Riger? Jeg kender ikke til nogen. Altså, Vibe, hun har jo lige fordrevet Gorms sjæl fra Claus og Else Maries hus. Er det rigtigt? Ja, det har hun da. Så gamle Gorm har jo gået igen det om indtil for nylig, og Vibe har været om og taget pære og få ham ud. Det var i Aarhus, da. Hvad sagde han? Ja, det er ikke, hvad han sagde, men hun gav ham fred, så han kunne gå til en anden verden. Det er sket inden for de sidste 4 måneder, og det er godt gået. Så Tog Karen med? Jamen, der var jo så mange sjove historier om gamle Gorm. Det er hans, min mor, hun kogte jo kleiner midt om sommeren til hans begravelse, for det havde hun lovet. Og det havde Karen, hans husholdskæste, var også op og sige til mor, Gunhild, vi har jo lovet Gorm kleiner til begravelsen, og sagde hun, det er jo midt om sommeren, Karen. Jamen, han havde sagt til det sidste, husk nu, Gunhild skal koge kleiner. Så han var jo en speciel gammel klark om det. Så jeg ved ikke om... Men jeg vil gerne vide noget mere om Gorm. Det eneste jeg ved, det er jo, og det er også interessant nok, han har boet om i det hus, hvor der nu er observatorium, Else Marie og Claus' hus, så meget ved jeg. Og før kendt. Jeg kendte Marianne, der lige stod her, som bor ude på Tommerupvej. Der boede han før da. Men det der jo også er lidt interessant ved ham, det er, han har jo været måske en forholdsvis holden mand, eller hvad? Fordi der er jo noget, der er jo Gorm Gormsens legat. Ja, jeg så lige i avisen her for 14 dage siden, at Gorm Gormsens legat uddeles til unge mennesker i Magtenbølle, som skal uddanne sig. Men det er kun til en videregående uddannelse. Nå. Ja, men det er også faglig videregående. Altså, du kan godt gå være i lærer som noget. Det skal ikke være en akademisk uddannelse. Trine, hold op! Men altså, Hanne og Christa og dem der er plantskolgartner og sådan noget, de har jo fået hver eneste år, mens de var i lærer. 2000. Karen har også fået, da hun var i lærer. 2000. Ja. Men nu har de slået, det er noget med, at de har dobblet dem, og så er der kun én eller sådan noget. De er lidt større nu, for de gad ikke at give så mange små portioner. Jamen, jeg så i avisen, at portionen var på 2000. Nå, okay, så var den dengang på 500 eller sådan noget i starten. Ja, så er de...